Er vi klar? Der er et eller andet, der er nogen tør på scenen, tror jeg. Ja, venstre. Ja, her. Nikolaj, kom her ned igen. Kør et barm, eller hvad? Nice. Prøv at køre til højre der. Hvad er der? Han lukker den sgu lige af der. Sådan der! Jeg har ikke gjort den store forskel. Årh, mand! Oh. Ah.
Jeg var bare lige med styret. Go!